Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det mandag, det er hverdag, jeg har ikke rigtig lavet så meget andet end jeg har fået sat hår, været i bad og spist morgenmad og alt det der, som jeg er hver morgen. Og så har jeg været inde i GTA 5 et lille smut på min computer, fordi at der er jo det der med Rockstar her fra den 30. januar til den 5. februar, altså til på onsdag, og i dag er det mandag. Der, hvis man er inde i GTA 5 imellem de datoer der, så får man 1 million dollars af Rockstar. Så det vil jeg jo selvfølgelig lige gøre. Men det er lidt svært for mig, fordi at internettet driller. Og så her i går, hvor det var søndag, hvor jeg ville spille online, der kunne jeg ikke komme ind i online, selvom jeg var på internet. Så det må være Rockstar server, der lige havde lidt problemer der eller sådan noget. Men jeg kunne da komme ind i GTA 5 lige før, men så gik jeg lige ud igen, fordi nu klokken, altså 08:42, som er 18 minutter, så klokken 9, og så starter skolen og alt det der shit der. Og så har jeg også lige fået ryddet op på mit kamera, altså slettet alle mine videofiler på mit kamera, fordi der var kun 12 minutters optagelsestid tilbage på mit kamera. Så det fik jeg også lige gjort, det var dejligt. Så har jeg de der 4 timer og 27 minutter igen. Så ja, eller 1 time og 26 minutter, fordi jeg har lavet det her, jeg er ved at lave det her klip, men ja. Velkommen til en ny dag her i mit liv. Så har jeg fået pause fra skolen, det var mega dejligt, og vi har fået spist frokost nu. Vi fik pasta og kødsauce, og den her gang var det rigtigt, det var med pasta, jubi. For alle de andre gange, de har sagt det, der var det med de der lange spaghetti nogen. Selvom de sagde pasta og kødsauce, og det var sådan lidt øv, fordi jeg ville helst have pasta, fordi det er nemmere at spise, og det smager også lidt bedre. Så men ja, den her gang var det pasta, juhu, det var dejligt. Og så har jeg lige skrevet til min mor her, eller det var her i formiddags, der ved 10:30 tiden, jeg skrev til min mor og spurgte hende, om hun ville være sød at købe en hættetrøje til mig, fordi at Robin Samsø, de har jo lagt den nye hættetrøje ud på deres shop, som man kun kan købe i nu, kan I se her. Det er simpelthen sådan en trøje her. Hættetrøje her, hvor, som man både kan få i hættetrøje og t-shirt. Så den koster 3,99, så den spurgte jeg lige mor, om hun ville købe til mig. Og så kan hun bare selv overføre pengene fra min konto. Og så kan hun købe trøjen til mig. Og så får hun bare pengene, overfører hun bare pengene til sig selv. Så den kommer en gang i næste uge, så hun skrev til mig, at jeg gør det, når jeg kommer hjem. Så det er rigtig fedt. Det her det er faktisk så også den allerførste trøje, jeg har købt med Robin Samsø, og det allerførste tøj, jeg har købt fra YouTuber. Jeg har aldrig nogensinde før købt tøj fra YouTuber. Det var jo meningen, at jeg ville gøre det den 22. februar, fordi det var der var G-Korn. Men det kan jeg jo ikke nu, fordi det er aflyst G-Korn, fordi at Gonzo er gået konkurs. Så altså nu tænkte jeg, at nu måtte jeg hellere slå til at så gøre det, fordi det kunne faktisk være ret sejt at have en trøje fra Robin Samsø. Så sådan en Edition-trøje, eller Fusion-trøje, som der kun bliver solgt i en uge. Og så får man sådan et eller andet nummer med. Det står der også her, hættetrøje-fusion. Så det bliver rigtig fedt, når den trøje den kommer. Så har jeg fået fri fra skole langt om længe. Det var mega dejligt. Og ja, jeg har næsten lige startet min computer op. Og jeg fik et ret mega fedt chok, hvis man kan sige det. Prøv at se her. Hvis jeg zoomer ind på internet. Den er kraftedeme på internet. Og jeg kunne komme på Discord lige med det samme. Lige da jeg startede min computer, der røg jeg på internet lige med det samme, og der jeg havde tastet min kode, og jeg var gået ind i min computer. Der var jeg også på internet, og Discord og alt det startede op, uden nogen problem. Så jeg var faktisk lidt i chok der, fordi det er jeg godt nok aldrig nogensinde prøvet at opleve før, men det er jo bare mega, det er bare faktisk rigtig fedt. Så ja, det var bare mega fedt. Så er det lidt tid siden, og jeg har faktisk ikke spillet på min stationær. Jeg har spillet på min bærbar ude i stuen sammen med Oliver og David. De kom
de tog med hjem til gruppe 1, efter vi havde fri fra skole, og så sad vi ellers bare der, og så spillede Minecraft til den aftensmad. Og så tog de hjem her klokken 5:30, eller 6:30, altså 18:30. Så det var rigtig hyggeligt, så jeg har ikke, altså ikke lige fået lavet så meget til vloggen, fordi ja, jeg har siddet og hygget med dem hele eftermiddagen. Men ja, men noget som jeg er ret imponeret over, det er, at jeg kan godt... Jeg har måske fortalt jer i vloggen i dag, da jeg startede min computer op her i morges, at der var min computer på internettet. Og så her, jeg startede min computer op efter aftensmad, og efter Oliver og David, de var taget hjem. Så da jeg startede min computer op og var logget ind og sådan lige da jeg var logget ind og sådan noget, der var den sgu på internettet, og der er den stadigvæk. Og den siger sgu, den har alle fire streger på. Jeg ved ikke, hvad fanden der lige er gået galt i dag. Men det er da mega fedt. Jeg er faktisk ret meget overrasket over, at den har kunne være på internettet. Eller den bare har på internet lige med det samme. Det er jeg faktisk lidt overrasket på. Jeg ved ikke hvorfor. Om det er fordi jeg har rykket lidt rundt på de der antenner der bag på min computer. Eller om det er fordi internettet det er blevet lidt bedre. Eller om det er... Det var mere stabilt end det plejer, og så er det blevet mere stabilt. Det ved jeg ikke, så hvis jeg kan få lov til at være på internet på min computer hele den her uge her uden at ryge af, så kan det godt være, at ikke næste weekend, fordi der skal jeg hjem på weekend, men så måske næste weekend igen, der tror jeg, at jeg skal være på Linkfjordskolen. Så prøver jeg måske at lave en livestream med GTA 5, godt nok bare i 720p, men ja. Yeah. Nu må vi lige se, men ja, jeg skal til at redigere den her vlog her nu, så hvis du godt kunne lide at se med i den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv, men indtil da, så hej hej!